dit forsvar. It is Christmas time, eller det er det faktisk ikke, når det der kommer ud. Men det har været Christmas time, og hvad mere romantisk og Christmas-agtigt end fucking kagehuse. Også de små af dem. Ja. Jeg var på en epic jagt i forskellige butikker, og så fandt jeg den her i Føtex, og jeg fandt de her fucking skrammelsæt i tieren, og så tænkte jeg, kunne det ikke være sjovt, hvis man bygger sit eget hus af kage? Jeg har ingen anelse, men det finder vi ud af. Og jeg har taget en sej pige med, der hedder Tina. Hej. Og hun skal prøve at hjælpe mig med at få det her til at se godt ud. Det kommer til at ligne en pis. 100. Vi har en vinkel her, og så har vi også en vinkel her, hvor man lige kan se med detail, hvad vi laver, og så egentlig bare lade se, om det bliver noget værd lort. Velkommen til. Jeg er meget spændt på de små af dem. Jeg tænker, det skal jeg prøve. Jeg tænker, skal vi starte med at prøve sådan at se, hvor de små er for noget, og så kan vi prøve, så vi kan samarbejde og lave et epic hus til sidst. God idé. Og vi har altså både to af hver, der er noget med, der er tre af de her forskellige kagehuse hver af dem, og så er der selvfølgelig også noget dekoration, lidt farver, og der er noget krømmel, og så er der også noget edible glue, som egentlig er liv, du kan spise. Man føler sig mindre mærkelig, at jeg har gjort det i folkeskolen nu. Ikke jeg har gjort sådan noget, selvfølgelig. Nej, aldrig. Aldrig nogensinde. Okay, er vi klar? Fordi jeg aner ikke, om de her lige er blevet mishandlet og ødelagt. Okay! Det hele er faktisk... Hvad? Ja, intakt. Det er helt intakt. Jeg har også passet på det. Hvad? Det her, det er væk, eller hvad? Det dufter af brunkær. Det er også brunkær. Men gingerbread, er det... Det er noget, jeg har skovet fra en ginger. Okay, så det vi har her i hvert fald i pakken, det er, at vi har sådan nogle ting, der ligner sådan noget vindueværk her ved siden. Og så har vi noget, som er sådan noget lidt gitteragtigt noget. Og så har vi noget, der i hvert fald nok er siden af et hus, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Det her, det er taget. Det er taget? Det er taget. Hvorfor er det så meget tag? Jamen det er fordi, så kan du kan lave to hus. Okay, du kan tag lave... det roligt. Du ser mig sejt. Ja. Jeg var lige i kælderen. Jeg vil lige sige hurtigt, at hvis det her allerede er spændende somehow, så drop a like. Og så kan det være, at jeg laver mere af sådan noget her fucking random ass ting. Fordi jeg vidste ikke, at jeg nogensinde skulle stå og lave gingerbread house, men her er vi. Du er farting queen. Yes. Jeg troede ikke kvinder kunne bruge det. Jeg har jo kun en nu. Er det nok til alt det her? Jamen... Yeah. Bliver det fat. Lad os se, okay? Jo. God damn. Så ser man lige her. Hvad er det? Det er et hus, der er samlet. Halt. Wow. Men det er altså taget, du har sat på siden. Men det kan jo selvfølgelig godt være et smart hus med et tag på siden. Er det det? Ah, no, på den måde. Fordi der er manual på pakken, og jeg har ikke set det før nu. Altså det her, det ligner jo... Det er jo meget smart, fordi alt det, jeg putter hernede på, det ligner bare sne. Ja. So it's snowing. Det er jo lige meget. Det er bare en hård vinter i Kageby. Meget. Fucking hård. Jeg skal give dig over. Huh? Hvordan går det over dig? Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg hader det her. Jeg kører fuld Jørgen Let. Jeg hader det. Jeg hader tegnefilm. Wow! Wow, der var den! I'm very proud, yes. Noget, vi kan lave en lille landsby hver. Ej, hvor cute! Oh my god! Queen! Corona! Oh, giv mig den lim. Nej, jeg er ikke færdig med at bruge. Det er jeg heller ikke. Hvad er det for en hus, jeg har lavet det her? Det her, det er en reelt tømmeruddannelse, det her. Det håber jeg fandme. Må man gerne smage på det egentlig? Nej, man må ikke spise kære, du er sindssyg. Jeg har kun lige på sådan tre sider, den ene, den holder bare for dear life. Men honestly... I couldn't care less. Okay. Hvorfor er du hurtigere end mig? Altså... Det har jeg jo altid. Okay, look at this. Okay, goddamn, boy! Jeg har et halvt tag på! Goddamn, boy! Et halvt tag på! Hvorfor er der hul i? Et halvt tag! Altså kan man lige ane det. Jeg har sådan fået bygget et halvt hus her. Ret flot. Ja, okay, hvis det her seriøst lider engang, altså det er imponerende nok der, det glider ikke. Okay. We actually did it. Vi byggede faktisk et lille hus. Hvordan kan han være hurtigere end mig? Det ved jeg da ikke, bro. Prøv lige at se. That is absolutely amazing. Scissors. Det var ikke mig. Oh yes, this is gonna be very pretty, yes. Jeg kan også bygge en fucking transformer. Hvad fanden er det? Det er et tag. Okay, så her er drabshuset, og så ovenpå. Så har julemanden, som så er gerningsmanden, blevet fundet ud af Vestsjællands politi. Der er blevet spor her omkring, hvor han har befundet sig sidst, og de bliver så lagt på her. Det er sådan en rigtig morhistorie, jeg er gammel. Morderhistorie. Hvor er det flot. Ja, jeg havde regnet med, at det måske ville falde altså, mere fra hinanden. Det er som et liv. Okay, what the fuck, det er jo sejt, det der. Ja, man kan godt lige ane dit pus i baggrunden her. Det er mit disaster, man kan se først. Jeg skal lave en sej garage. Jeg prøver at koncentrere mig her. I'll give you The space, the peace and quiet. Okay. Nej! Ja, ja. Okay! Ja, ja. Okay! Garage! Yay! Så er der sådan noget sejt mos her ved garagen, fordi jeg aldrig gør garagen ren, nemlig. Det der er ikke lækkert, tror jeg. Hvorfor smager det ikke af noget som helst? Jeg føler ikke, jeg har spist det.
føler jeg bare, det forsvandt. Ja. Det er lige spawnet. Altså, jeg synes altså lige det her, det er ret sejt. Måske, så har man lige sådan en garage, man lige kan putte seje ting ind i, og så er der et hus der. Og i det hus, der er der LED, Sony, fladskærms TV. Jeg tror faktisk også, at mit, det er færdigt nu på okay. Den ene side. Ej, wow. Ej, wow. Oh my god. Okay, så her har vi til den her seje hus, og der er sne, og der er pynt på og alt muligt. Ej, det er allerede kedeligt, kan jeg mærke, hvor kedeligt det er at kigge på. Ej, oh my god, det er fucking kedeligt at kigge på. Er snottet. Og så har vi mit mega blade hus, og der er bare sådan alt muligt pynt og drabsbeviser på taget og, beliggenhed og gode naboer og mos på... Fucking klam mos på taget. Hvad fanden er det for noget? Prøv at høre, det relaterer bare. Det er tid til stor kagehus nu. Kagehus, som var alt for dyr. Det kunne være fucking sjovt, hvis det var, det så var fuldstændig massakreret udlagt ind i pakken nu. Fordi jeg var faktisk smart, fordi da jeg tog den af hylden, der tog jeg faktisk den fjerde bagerste, bare for at sørge for, at det ikke var sådan direkte pillet. Du ved aldrig, hvad personalet har lavet, da de har sat dem på plads. Body slammet, lige præcis den her to. Se selv her, nu fjerner jeg pakken. Og så er det bare totalt... Fuck, det er lille. Åh, icing. Easy. Easy build. Gamers. Easy build. Easy. Papkasse. Jeg elsker papkasser. Nej, det her. Har jeg nogensinde sagt, at jeg er blevet født i en papkasse? Okay, så det der var i pakken, det var, at vi havde sådan det her seje højdeindkage materials, og så har vi det her easy peasy, og en masse fucking krømmel. Goddamme krømmel. Hvad er en papkasse? Jeg blev født i en papkasse. Velkommen til McDonald's. Hvad skulle det være? En papkasse. Så gerne. Wow, den er flot. Hvorfor minder det mig om Squid Game, det her? Velkommen til Slikke Challenge. Tror du ikke, vi skal sige... Hvorfor ligner den ikke knækket her? Fordi de skal jo knækkes jo, men... Uh-oh. Nej, det mener de ikke. Tvinger de os til at knække? Vil det sige, at den også skal knækkes ud? Jeg forstår ikke. Okay, vent lige, jeg forstår ikke lige. Jo, jeg tror, jeg forstår. Ah, jeg forstår. Jeg forstår. Eller gør jeg? Er det her bunden, der skal stå på? Ja, det er det. Prøv at se her. Se, jeg sagde det jo. Jeg har haft styr på det. Look. Okay, du er bare så pisse dygtig til alting, mand. Tak skal du have. Nå, ja. Er det. Så er du bare der. Vi ses. Okay. Okay. Jeg var lige her. Okay, skal vi prøve sådan bare... Oh. Prøv at åbne munden. Ramt dit fortsat. Åh, det er godt. Du har så bare stå indhold af acetone. Oh shit, she's putting down the foundation. Okay. Altså, jeg er sygt imponeret over, at det ikke er knækket. Altså, der ikke er noget som helst, der er knækket nu. This is actually good quality. Så måske var de 100 kroner ikke så... Det var de 30 kroner heller ikke. Du skal ikke undervurdere mine skills. Smooth. Ja. Jeg tror, der skal mere på, før det kan holde. Nu skal du se her. Jeg skal bare lukke røven. Lige. Nej. Stop med at glide. It's on. Det er kage. It's built it. Men jeg tror... Fordi Anne på kamera 1 her, hvor fucking sejt hus det er indtil videre. Som er på kamera 2, hvor sejt hus det faktisk er lige nu og sådan noget. Nu skal der pynt på. Jeg har lyst til at se, hvad jeg har lavet. Pig! Pig! Jeg har skrevet pig på et kagehus. Oh my god, this is pretty. Der er i hvert fald kommet sne på taget, men jeg skal nok også have lavet lidt vind. Okay, så det her, det er hvordan vores seje kagehus endte med at se ud. Det andet batteri, det kamera, det døde lige så. Det blev sådan en sej lille MTV crib. Læg mærke til detaljerne, hvor det er fint på den ene side, og den anden side lige det bare noget for en katastrofefilm, hvor der står pæk. Men det er sådan, det bliver. Du er tilfreds med kagehuset i Queen? Det her abstrakte, du har haft gang i her, kæmpe fan, fungerer pis godt. Aha. God kontrast til resten. Ja, diversitet. Også det. Så hvis I kunne lide det her disaster, og det er faktisk for noget, der var spændende at se, jeg vil rigtig gerne have noget lignende der, måske hvor vi gør noget andet fis. Så let me know in the kommentar, and eventuelt også give it like, so I know. Tak for at bygge kagehus med mig til dig. Selv tak, Morten. Det skal jeg aldrig nogensinde gøre igen. Jamen, så er der ikke så meget andet at sige... Farvel, blev der sagt. Skud ud til min alt for mange medlemmer. Skovmand, Zero, Liva, Mikkel Vaskiv, Texas Breus, Rico DK, Nico Andersen, Pylle Dylle, Foxy, Lille Lundbær, Mathias Nielsen, Chof Plans, Vigo... Mathias Breinhold Hansen, så skift dog side for Atlas Jutsen, Griks,
Guldmand, Nora Schelling, Nissen, Kvino Fangel, Marlene Nielsen og Vibo, Challenge Bin Deleted, V1XC Real, Roblox, Agnes Elspark, Nokvimar, Lilla Christiansen, Benjamin Strunge, Sascha Larsen, Fan of Rice Daddy, Nana Mif, Radio Bosch, Emil Henske, Overgaard, Heidi Riccardi, Gamal Badflas, Sophie, Dan G. Moller, og Knud. Hvornår stopper det her gift med medlemmer? Tak at være, jeg er alligevel ikke glad, så det er dejligt. We'll be right back.